Hvor der boys, der er blevet den dag for ugen. Oh yeah, det er fredag. Let's fucking go. Anyways, vi skal videre. Vi skal nemlig i dag lave en squat, Bella, mine damer og herrer. Så som I kan se på skærmen her, så er vi inde på at lave et helt nyt hold. Og det her hold, det er et hold til næsten 2 millioner coins med dyreste hold i FIFA 23 so far. Og det skal altså være mit hold, jeg skal bruge i den opkommende Food Champions Weekend, som basically lige er startet i dag, når den her video kommer ud. Så ja, lad os bare komme direkte i gang. Og jeg forsøger så vidt muligt, når jeg laver de her hold her, at prøve at skifte lidt rundt på formationen. Men jeg prøvede først og fremmest med den her 4-3-2. Jeg spillede sådan 3 kamp med den, fandt ud af, at det fungerede overhovedet ikke. Så jeg skiftede et par spillerne ud og gik i stedet for over til den her 4-2-2-2, som bare er en med yndlingsformationer, fordi well, det kommer vi ind på. Vi starter ud med keeps, og det skal siges, der er nogle spillere fra min tidligere hold her, der går igen. Den første er altså Alisson på kassen, og vi skal lige tage hele forsvaret. Vi har Hakimi på højre bakken, de to centerbacks består af Van Dijk og World Cup Kim Min-jae. Og på venstre bakken har vi altså Theo Hernandez. Så allerede her kan man se, 3 ud af de 5 spillere her i forsvaret, inklusive målmanden, er spillere, som jeg havde på mit hold i sidste weekend også. Men det er for at være helt ærlig, det er fordi jeg har Alisson og Van Dijk i låst. Jeg har dem i låst, og Alisson og Van Dijk er bare 2 af de bedste guldkort i spillet. I hvert fald lige på deres positioner, så derfor giver det bare mening, at jeg bliver ved med at bruge dem. Så ja, vi kan lige så godt, altså ikke fordi jeg skal bruge lang tid på det her, snakker om, men Alisson, han er super fin. Tager det, han skal, og mere til ofte, så det er super fint. Så prøver jeg så lige med en Hakimi herinde. Jeg var lidt tvivl, at jeg skulle gå med på højre bakken, men faktum er bare, jeg har altså også Hakimi i låst. Og han er bare et godt kort, han har pace. Og prøv at på højre bakken, oftest er det altså, når jeg møder Jorginho, så gør jeg every fucking weekend, om han så spiller på venstre eller højre kanten. Faktum er bare, Hakimi skal sgu, eller min bak skal kunne følge med ham, og det kan Hakimi i hvert fald, og det kan Theo Hernandez også. Det er 2 super fine backs. Theo Hernandez lidt bedre end Hakimi, synes jeg, men begge 2 er egentlig bare fucking hurtige, og kan forsvare, og kan drive bolden fremad også. De kan begge 2 faktisk drible med bolden. Altså, Theo Hernandez har 81 dribling, og Hakimi har 80. Det er super fint. Så alt det vil jeg bare sige, ja, super godt tilfreds med dem begge 2, og Van Dijk, som jeg også har været inde på, han er den bedste centerback, jeg har spillet med i hele spillet indtil videre. Han er så fucking god. Han har højden, han har pacen, fysikken, han scorer målene, han scorer 2 mål for mig allerede, mens jeg brugte det hold her, så vidt jeg husker i hvert fald lidt enkelt ved jeg, han scorede. Så ja, han kan lidt det hele. Og så prøvede jeg altså med ham her, Kim Min-jae, i FIFA World Cup vejen til succes. Og det var egentlig bare fordi, jeg skulle have nogle Serie A-spillere, det kommer vi ind på, hvorfor bagefter. Og faktum var bare, han minder mig lidt om Van Dijk det her. Igen med pace og højden. Og samtidig også fysikken. Og han er altså også et super, super fint kort. Jeg har lige smækket en skygge på ham, bare lige for at være ultimativ kant. Men for 94k, synes jeg, du får et super godt centerback-kort. Så ja, ingen klager herfra i hvert fald. Og så lad os hoppe op til midtbanen, som er lidt mere spicy. Vi kan starte ud med vores ene defensive midtbane, som er Emmanuel Petit, World Cup icon, og så har vi altså Guendouzi i, hvad der er, ja, World Cup fænomener. Igen, der er så mange fucking special cards, jeg kan ikke huske en af dem. Vores 2 offensive midt består af Joe Cole og Martin Ødegaard, og jeg tror faktisk, jeg kører med dem omvendt in-game. Jeg er faktisk ikke i tvivl om, hvad jeg gør. Jeg tror, jeg har Martin Ødegaard herover. Ja, så lad os starte ud med Guendouzi først og fremmest. Rulig gang, Guendouzi, han er så god. Han er fucking dygtig. Han er bare, jeg føler, han er over det hele. Han er sådan en slags karakter for mig. Han er der hele tiden, altid op og pres på spillerne. Når min modstander forsøger at drive bolden fremad, eller lave et kontra, så står Guendouzi klar til at tage den. Han er bare et super godt all-round kort, og kan samtidig også score mål, som vi har set 2 basser. Så ja, super glad for at have brugt Guendouzi i hvert fald. Og klart for 160k, et af de bedste kort, jeg har spillet med i hvert fald i år, specielt på positionen der, så ham er jeg super, super godt tilfreds med. Og så har vi altså Emmanuel Petit, som jeg købte for 332k, og det er mange coins, og det er nok også mange coins for en spiller, der ikke, altså, er bedre, skulle jeg til at sige. Hans kort er jo vanvittigt godt, altså når du kigger på det, han har jo virkelig gode stats all around, og jeg troede jo faktisk, fordi han hed Petit, så tænkte jeg, at han var sådan 1,70. Bare han er faktisk 1,75. Han har faktisk en decent højde som defensive midtbanespiller. Måske lige et par centimeter mere kunne have gjort det, men stadigvæk. Jeg vil sige, hvis jeg skulle skifte ud, så ville jeg vil nok sælge Petit og gå med en lidt billigere defensive midt. Og så i stedet for at prøve at opgradere på, altså for eksempel hvis jeg lige manglede 100k til at købe Theo Hernandez special kort, så ville jeg måske sælge Petit og købe det i stedet for. Og så bare igen finde en billigere erstatning for Petit, for han er en af de spillere, hvor igen, altså hans kort er virkelig godt. Altså han er virkelig god.
altså lad os lige hurtigt slå det fast. Han er Kanté. Han er det her holds Kanté. Altså men sagde jeg ikke lige der Guendouzi også før. Well, faktum er jo så bare, at de begge to er fucking gode, må vi sige. Det kan vi slå fast. Og de er alle tre franskmænd også, så der er noget med de franske definitivt midtbanespillere der. Anyways, Emmanuel Petit. Det der med, at han har høj work rate, det er super, super fint, for han er rigtig god box-to-box, og kan faktisk gøre det hele. Han kan drive bolden. Altså, han kan være defensiv, takle, vinde taklinger, men han kan også lave afleveringer frem af banen og sådan noget der. Og også, han har altså scoret 3 basser, og han deltager faktisk meget i det offensive spil, hvilket jeg super godt kan lide. Så jeg vil faktisk sige, overordnet set, så er Manuel Petit et super, super godt kort. Men for 332k havde jeg måske... Igen, hvis jeg rent faktisk kunne have sælge ham og fået en upgrade andet sted, så havde jeg gjort det. Men anyways, jeg hopper videre til Joe Cole, som må siges at være med længder det mest skuffende kort på hele det her hold her. På 10 kampe har han scoret 2 mål og 2 assists. Han lige mindet selvfølgelig, jeg tror 2-3 af dem cirka er rage quits. Men stadigvæk, det er ikke en god statistik for en spiller, jeg tror selv har givet 240k for. At han har endda en hunter på sig. Og jeg ved ikke, jeg stod bare manglende op som midtbanespiller for Premier League. Og jeg tænkte, Joe Cole, jeg gad super godt prøve hans World Cup hero. Og han er bare, I don't know. Det er faktisk lidt vildt godt, fordi altså, nu kigger du på alle de andre spillere, specielt på angriber også. Alle spillere er altid involveret, selv i kampe, hvor jeg taber. Så for eksempel, hvis vi hopper over til Ødegaard, jeg kommer ind på ham lidt bagefter. Men selv en spiller som Ødegaard, jamen... Han er stadig involveret, så hvis jeg bærer 3-0, så har han stadig bolden. Han driver den, han skaber chancer, hvor der er i så mange, langt største en af kampene, der er Joe Cole totalt fadet ud. Altså han er decideret usynlig. Jeg kan ikke beskrive, hvor mange kampe der faktisk har været, hvor Joe Cole har modtaget bolden. Og så er jeg lige tænkt, nå ja, ham har vi. Altså det er faktisk virkelig imponerende. Det er ikke bare sådan, han har været lidt halvskidt. Han har været totalt usynlig, og det er jo ikke, altså statsen taler for sig selv. 2 mål og 2 assists på 10 kampe. Ikke godt nok. Virkelig, virkelig skuffet over ham, og jeg ved ikke om det er positionen. Det ville jeg måske have sagt, men så er faktum bare, Martin Ødegaard, player of the month. Jeg tænkte, whatever, jeg har lyst til at prøve lidt anderledes kort. Jeg gad ikke et eller andet fucking meta-ass shit og bare smække en eller anden ind. Jeg tænker da, vi skal have nogle flere farver ind på holdet. Vi laver sgu Martin Ødegaard. Og oh my days, han er overraskende god. For det første 5-star skills. Det griner bare at drible rundt med ham. Men han er bare et godt all-round kort. Altså, han har fin pace. Han må gerne lige have haft bare en lille bitte smule mere, men det er ikke så slemt igen. Og fysikken er heller ikke håbløs. Altså udholdenheden er super fin. Og han har trods alt lige styrke nok til at trække det Martin Ødegaard til, at han ikke bare bliver væltet omkuld med en pegefinger, altså. Men jeg vil sige, efter at have brugt ham nu i 13 kampe, altså han har 9 assist på 13 kampe og 4 mål. Så han har en målvæng i hver kamp, og igen husk på, mange af dem er en god håndfuld af kampen er rage quits. Men Martin Ødegaard har været fantastisk for mig. Altså han er dødboldspecialist, den ultimative dødboldspecialist. Han er fantastisk, og jeg er virkelig glad for, at jeg har lavet ham faktisk. Igen, der går en måned, så han er outdated. Anyway, but it is what it is. Jeg synes for, jeg lavede ham basically gratis. Jeg købte et enkelt kort for at kunne lære ham, så jeg tror, jeg brugte 5 kort på det. Jeg synes, det er godt givet ud. Jeg synes, han har været en så fed spiller at spille med. Jeg kan virkelig godt anbefale, at man laver ham derude. Specielt hvis man er Arsenal-fan, selvfølgelig. Men det er bare et godt all-round kort, og hans afleveringer, de ligger der bare hver eneste fucking gang. Og så har vi altså til sidst vores 2 strikers oppe foran, og det er vel ikke nogen overraskelse, hvem den ene af dem er. I hvert fald. Vi kan lige starte først og fremmest med Politano, også bare fordi ham brugte jeg på mit hold i sidste weekend, og han var god sidste weekend. Han er også rigtig god, indtil videre i hvert fald, de kampe jeg har spillet med ham i på det her hold her. Altså han er genial. Han er bare, ja, god, vanvittig all-round spiller, og selvom han er ret lav og ikke har den vildeste fysik, så nogle gange så bliver jeg overskåret over, at han kun har 46 styrke, fordi det kunne faktisk godt virke, som om han havde mere. Altså, jeg synes nogle gange, han er god til at skubbe igen og sådan noget der. Men I don't know, jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det. Men i hvert fald, den her SBC her, en af de bedste so far i år i hvert fald. Hans kort er vanvittigt. Og så hopper vi altså til sidst til the main, for jer, der ved det, I så min rewards video i det her den anden dag i løbet af ugen, hvor jeg fik en Mbappé i det ene af mine, 84 plus player picks. Som er totalt sindssygt. Men, oh my god, hvor er ham her bare god. Han er så god. Han er lønende fucking god. Han er så hurtig. 5-star skills. Han kan bare drible bum bum bum. Han er så sådan, altså han er bare smooth at bruge. 93 agility, det taler jo også for sig selv, altså. Og samtidig så er altså 76 strength, så han kan jo også godt skubbe folk af bolden. Det er med længder et af de bedste kort. Og med længder nok det bedste guldkort, jeg har brugt
i, hvad hedder det, i FIFA 23 so far. Hvilket giver sig selv, han er også med længder det dyreste guldkort af dem alle sammen. Men hold nu kæft, hvor har han været en fornøjelse at bruge, og jeg glæder mig til at skal i gang med at bruge ham her i weekenden også. Så mine damer og herrer, det var altså mit endelige hold her, 4-2-2-2. Var det for mange totaler? Det ved jeg ikke. Men ja, overordnet set, rent tilfreds med næsten hele holdet. Det er faktisk bare Joe Cole, jeg var utrolig skuffet over. Men ja, det var det, mine damer og herrer. I kender rutinen. Der kommer til at være en lille lækker highlight reel med mål, jeg har scoret med holdet her til noget lækker musik. Så den er velkommen til at sidde og nyde, også hvis jeg har lyst til det. Og med det er der gerne at sige en tak for det, som er alle sammen. Nyd målene. Possible.